Det er det, jeg kan sige til mine børn. Da far, han var soldat. Jeg lover jer for, at jeg prøvede nogle vilde ting. Der er ikke nogen, der kan redde verden. Jeg kan hjælpe til med at gøre verden til et bedre sted. For mig. Jeg har svært ved at gøre verden til et bedre sted for dig. Det skal du selv gøre. Hvor meget tid bruger I på humanitært arbejde? Vi bruger sådan set al den tid, som vi ikke bruger i operativ sammenhæng. Den bliver anvendt i forbindelse med humanitært arbejde. Når jeg træder ind ad døren, uanset hvor jeg træder ind ad døren, så er jeg mig selv. Jeg har ikke behov for at skal ændre på Peter, for at gå ind og møde nogle nye mennesker. Så den, man møder, om man er statsminister, eller om man er sygeplejerske på Aarhus Kommunehospital, så er det Peter, der kommer ind ad døren hver gang. Og det er det også her på Veteranhjemmet. Og det var det sgu også som soldat. Jeg trak ikke en eller anden kappe på, som gjorde mig et bedre menneske, eller et dårligere menneske. Så når folk de sådan sidder og fortæller om, at så prøvede vi et eller andet vildt at køre på en eller anden strandbuggy. Hvad er det vildeste, du har prøvet? Så siger jeg har stået og skudt med en Gatling-kanon fra en amerikansk Sea Stallion-helikopter ned på nogle biler. Det er det vildeste, jeg har prøvet. Okay, og det har folk rigtig svært ved at forholde sig til. Men det er sådan noget af det, jeg tager med mig, som hvor man sådan siger, det var fedt, det var en oplevelse, det var stort. Nu sidder jeg lige og får tanken om, det er det, jeg kan sige til mine børn. Da far, han var soldat, jeg kan love jer for, at jeg prøvede nogle vilde ting. Det går op for mig, da jeg sidder i flyveren, at jeg skal faktisk ned og passe et arbejde. Det er mit arbejde, det er at være soldat. Og når man er soldat, så udfører man den opgave, som der er en, der har mere på skulderen, end du har. Og det er sgu ham, der bestemmer, hvad du skal gøre. Det er min chef. Så når han siger, vi skal have en vagt til at stå her i 24 timer, og det er så dig, jamen så er det mig, fordi han har tænkt over, at jeg er den bedste lige til den chance der. Og det er mit arbejde. Det er det, jeg får min hyre for. Og jeg elsker at være soldat. Og jeg tænker også, havde jeg ikke fået børn, så var jeg blevet i systemet. Men jeg kunne ikke forsvare over for mine børn, at de skulle undvære deres far i op til et halvt år gangen. Det er 12 år siden, jeg stoppede. Og i de 12 år har jeg fortalt stolt omkring det, hvis der er nogen, der har spurgt, har du været soldat? Ja, det har jeg. Så det har været en ære. Altså. Jeg plejer at sige konge og fædreland, men dronning og fædreland, ikke? Men ellers så har jeg bare været mig selv. Jeg har aldrig regnet med, at jeg skulle ud og have noget med veteraner at gøre, for eksempel. Jeg har aldrig sådan anset mig selv for at være veteran, fordi jeg altid lagt noget, har jeg jo så fundet ud af noget forkert i ordet veteran, at veteran, det var nogen, der var skadet. Men jeg er jo selv veteran. Yeah.